Hold til højre. Kør rundt i rundkørslen. Anden afkørsel. Tag afkørslen. Højre sving længere fremme. Drej til højre. Kør rundt i rundkørslen. Tredje afkørsel. Tag afkørslen. Fortsæt lige ud. Højre sving længere fremme. Drej til højre. Fortsæt lige ud.
Højre sving længere fremme. Drej til højre. Derefter drej til venstre. Drej til venstre. Drej til venstre. Ankomst. Højre sving længere fremme. Drej til højre. Drej til højre. Drej til højre. Fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud. Kør rundt i rundkørslen. Første afkørsel. Tag afkørslen. Kør rundt i rundkørslen. Anden afkørsel. Tag afkørslen.
rundt i rundkørslen. Anden afkørsel. Tag afkørslen. Hold til højre.
Fortsæt lige ud.
Hold til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Hold til højre. Derefter hold til højre. Hold til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Højre sving længere fremme. Drej til højre. Hold til højre. Derefter drej til højre. Drej til højre. Venstre sving længere fremme. Drej til venstre. Ankomst.
Drej til højre. Hold til venstre. Derefter drej til venstre. Drej til venstre. Hold til højre. Derefter drej til højre. Drej til højre. Hold til venstre.
Fortsæt lige ud. Hold til højre. Hold til venstre. Hold til højre.
Hold til venstre. Derefter drej til venstre. Drej til venstre. Hold til højre. Derefter drej til højre. Drej til højre. Venstre sving længere fremme. Drej til venstre. Hold til højre. Derefter drej til højre. Drej til højre. Venstre sving længere fremme. Drej til venstre. Ankomst.